Ja, så vis mig, hvor jeg skal hen for helvede, mand. Det siger I bare, mand. De kan godt have vendt. Vi holder op med det knapperi for fanden, mand. Det her, det er ikke for sjovt. Godt foran mig, Kenneth. Jeg har kraftigt brugt hele dagen på at finde den her spisesal her, mand. Hvis jeg ikke har mødt Kenneth Madsen, så er jeg aldrig kommet frem, mand. Jeg går rundt i det gamle lortehus her og tænker, hvad sker der, mand? Det er mig, der smager, mand. Jeg kommer fra Otterup. Vi er ikke vant til det her, mand. Hold op med det knapperi. Jeg kan ikke holde det ud. Sådan der. Så går det ikke, Kenneth, for helvede. Du er så senlig, ligesom noget kan være, mand. Den mand, han er fantastisk. Jeg gik rundt, så pludselig stod jeg foran en hest, mand. Det er kraftigt mit sted at holde en fest. Hvorfor går I ikke til Otterup? Jeg foreslog holde den her fest i Otteruphallen, men det gav man ikke, men det ville skal flytte alt muligt væk fra København. Men middagen, det vil kraftigt med at spise her, så jeg kan tage en taxa hjem i lort. I ligner lort alle sammen, mand. Jeg har aldrig set så grimme mennesker før sammen på et sted, mand. Og alle mændene i det samme tøj på. Hvad sker der lige? Jamen, hvorfor taler man ikke sammen? Hvorfor siger man ikke, hvad skal vi tage noget andet på? Nej, vi tager det sort på, mand. Og kvinderne, mand. Jeg ved ikke, hvad jeg ligner. Sådan en rød kjole der, man. Jeg har aldrig set noget lignende, mand. Så er der sikkert også en, der har en grøn og en gul, så kan jeg lave en lysregulering. Jeg giver stadig diskutere med jer, det er meget, nej, der hænger der tæpper på væggene. Hvad fanden sker der lige her, mand? Så kan der ikke blive mere københavnerdum, mand. Hvorfor fanden hænger I tæpperne op på væggene? Altså, de skal ligge på gulvtæpper, de ligger på gulvet for helvede. Der er aldrig set noget lignende, mand. Altså, hvis vi holdt over i Otteruphallen, der kunne jeg skaffe sponsorer, der havde til sådan nogle bannerreklamer op. Otterup BVS og Otterup-grillen og sådan nogle ting. Så havde vi haft 3700 i kassen. Så kunne vi holde udgifterne rigtig godt nede, og vi kunne lave en pølsemix fra grillen, og hvis der var veganer imellem, så fik de det bare uden pølser. Men det er der ingen, der giver, mand. I kraftigt så skot dumme, mand, alle sammen. Jeg giver sikkert diskutere med, at jeg skal smage, og det er det, jeg bliver bedt om at gøre. Jeg er en smagermand, og det kan jeg smage alt, hvad jeg vil. Jeg vil gå selv ind i politik, jeg vil gerne være statsminister, men det er der mange, der gerne vil være, kan jeg forstå. Men altså, jeg har sikkert mig selv at blive det, men ja, det er ikke noget, jeg knap af for helvede. Hvorfor fanden står den lille lortemikrofon der, mand? Det er det Lars Lykke, der har været oppe og holde en velkomsttale, altså. Ja, vi har aldrig set noget lignende, mand. Se her, I kan se, hvis I ikke tror på, det er mig, der smager, så kan I prøve at læse, hvad der står på det skilt der. Der står ikke julemanden, vel? Der står smagermanden. Skal jeg stave det for jer, idioter? S siger S, og så, ja, så kan jeg ikke lige huske det andet bogstav her, så gør jeg smagermanden, det er jo ligegyldigt for helvede. Lorte, publikum! Jeg kraftigt ikke lide jer, mand. Jeg hader københavnere. Jeg elsker Otterup. Otterup, det er et smørhul, simpelthen. Men det, der skal ske, det er, at jeg skal smage. Og jeg lige for at demonstrere, hvordan man smager. Det er mange, der spørger mig. Der er mange, der spørger mig. Der er ikke mange, der spørger mig. Der er nogen, der har spurgt mig i hvert fald. Eller der er måske ikke rigtig nogen, der har spurgt mig. Men jeg spurgte mig selv, hvordan smager man? Og der har jeg taget kokosboller med for at demonstrere en smagning. Det er en smagning. Det er, at man stikker en kokosbolle der. De er så dumme kokosboller. De aner ikke en ski om, hvad der skal ske. Altså, det er derfor, står de helt fredeligt. Så tager man sin hånd op, og så hugger man til, og så er den væk, så er den død. Så kan I se, så er den væk. Så hurtigt kan det gå. Så kan man godt få noget snuller på hænderne, det kan man lige tage af i skøen, hvis det skal være. Og så kan I sige, at den er allerede optaget, hvad der sker. Den er så nervøs, når den tabte al kokosen. Væk med dig, kammerat. Se, hold kæft, hvor siger I dumme ud, mand. I siger det også rigtig dårligt. Jeg har set det i hjørnet. De fik ikke så mange stemmer ved sidste valg, kan jeg se. Så jeg vil den ikke. Hvor er det tavligt, mand. Det synes jeg fint, det er. Så ser vi runde bord. Hvorfor siger vi runde bord? Det er jo for dumt, simpelthen. Altså, man skal have et langt bord, hvis der skal være fest. Det giver jeg sikkert snakke om. Se her. Jeg har været ret original, faktisk, i mit valg. Jeg har valgt at tage noget flæsk med. Noget valgflæsk. Jeg vil smage af flæsk. Ja, det er meget skægt på den få af mig, synes jeg selv. Og vi har valgflæsk, og derfor så vil jeg smage det. Og det vil jeg gøre til musik. Det er ret interessant at smage til musik, fordi det gør vi over i Otterup, når vi har fester. Så smager vi til musik i Otterup. Det er en meget stor festby. Og vi var skiskuffet, det vil jeg godt sige her i aften, at kongeskibet kun kom til Svendborg, og det ikke kom til Otterup. Jamen, så begyndte de at snakke om, at vi har ikke nogen havn. Det er sgu da ligegyldigt, mand. Det kan da ligge for anker et eller andet sted, men det passer ikke herskabet at komme til Otterup, mand. Det er sådan noget, der går ondt langt ind i sjælen. Det er det. Jeg kan ikke holde det ude, mand. Har du fået sat dit hår, eller har du selv sat det? Jeg har aldrig set sådan en frisyr før. Se her. Så har jeg her, det her, det er valgflæsk. Så vil jeg gøre det ret interessant, fordi jeg gør det underholdende. Så jeg smager som sagt til musik. Det er meget skægt. Altså, så ligger jeg 3 stykker for eksempel her. Vi kan prøve at se, så jeg ikke tror, det er snyder. De var i kassen. Det er kraftigt emballeret. Altså, det er ikke for sjovt. Den har jeg så åbnet. Der er mange, der tror, at jeg er snydt. Jeg har ikke snydt en ski. Jeg har bare åbnet det her plastik her. Ellers skal jeg jo ikke få det op for fanden. Prøv lige at tænke jer om, mand. Altså, hvis jeg stod med den her lukket, så kan jeg ikke komme videre. Jeg kan ikke smage igennem det her. Mistanke. I kraftigt, så er jeg altid sur på mig, mand. Jeg prøver bare at gøre det så godt jeg kan. Jeg kommer bare ind og prøver at lave en god stemning, og så får jeg lort lige i hovedet, mand. Jeg kan kraftigt ikke lide jer, mand. Jeg vil hjem til Otterup. Jeg har kørt på knaller, der overført for at spare på benzinen.
Jeg kører hjem i aften, så jeg kommer på samme brubis hjemme, nemlig for en bureau. Så det jeg gør, det er, når jeg hæver armen, så spiller musik, men det er de der... Nej, for helvede! Stop, hvad laver du, mand? Altså, jeg vidste, jeg skulle have taget en anden garde med, end det der lort der, mand. Vi har Otterup Pigegarde, det er nogle dejlige kællinger, mand, stedet for det der, mand. Vi har aftalt, når jeg hæver... Prøv lige at forstå mig for en gang skyld, for helvede! Jeg hæver armen, og så hugger jeg til, så... Nej, jeg er ikke klar endnu, mand! Jeg står og prøver at forklare det, det er jo fuldstændig vanvittigt, det her, mand. Det er den danske militær, det går jo ikke for helvede. Sådan det, nej, jeg demonstrerer det. Jeg demonstrerer, du skal gøre det, min arm op, så spiller du, og så når jeg smager, så spiller du igen, men ikke før. Den skal derop, der. Så er jeg klar, var jeg klar det her? Så skal du spille for helvede. Nej, det er ikke nu er det for sent. Hvor færdigt kan det være, det her, mand? Sådan der. Så spiller du. Så spil dig! Altså, jeg kan ikke holde ud, mand. Altså, det går aldrig godt, det her. Ja, så er jeg klar. Det! Hvad fanden, der sker ikke en ski, mand. Det er typisk valgflæks. Der sker ikke en ski. Det bliver bare lidt større. Det kan ikke tåle at blive smaget. Hvad helvede sker der? Det kan ikke være rigtigt. Det er mine kræfter, der går ud. Jeg prøver lige med en kokosbolle. Den kan jeg kraftedeme heller ikke smage, mand. Jeg giver ikke at være længere. Jeg kan rette mig i røven hele den københavnerslængde og have en god fest og tage jer sammen en anden god gang om vente. Så tag der noget farvestrålende tøj på i stedet for det sorte lort, jeg ser i. Tak for i aften. Jeg giver ikke at være. Jeg går med mig. Det er med at klappe. Jeg giver ikke høre på det, mand. Kenneth, kom så her. Vi går lige her. Så kan I have det også forfærdeligt, mand. Lorte København! De spiller godt alligevel, de drenge der. Sådan der, så er den der sluttet.